YouTube. Ja, du skal fortælle, hvad det er. Ja, det her det er min tørre salte og tørre lammekølle. Den nu har været saltet i 2 måneder og tørret i 4 måneder. Hvorhenne? Her ser vi resultatet nede i vores afrikanske hus. Og her ser vi resultatet. Se hvor flot det er. Og det har smag og konsistens som det fineste sortfods Serrano skinke fra Spanien. Man kan smage Latera her. Maja har hun givet 1 million for det, for at få det serveret over på Noma. Og den er meget, meget fin. Den skal serveres i aften for vores gæster. Den ser ulækker ud udenpå. Kan man ikke sige det? Jo, det kan man godt. Men indvendigt, der er den jo flot. Det vil så sige, nu har den ligget udenfor i 6-7 måneder. Ja. Mm. Det er nok nu. Det er rigeligt. Meget flot. Skal den så derned og hænge igen? Nu skal den hænge igen, ja. I sin myggenet. Ja. Vi se her. Det er flot, hva'? Det er sjovt, altså med konsistensen. Fantastisk. Det er virkelig. Det er ikke så skam at prøve det der. Nej.